Velkommen til Ulla TV-udsigten. Tak. Hvis vi ser på et sted i Danmark, kan vi se, at Ulla havde et rødt tørklæde på. Og på det tidspunkt var Ulla meget glad. Nogen siger, at hun havde fået sex. Et andet sted i Danmark var Ulla meget mere gul. Det var helt tydeligt, at hun gerne ville være mere brun. Det siges, at Ulla er det store idol for unge, da alle går rundt med store tørklæder. Ullas bedste ven, Bubakar, siger til Ulla TV-udsigten, at hun ingen hår har. Og det er det, der gør hende så glad. Da han hjælper hende hver weekend med at smøre hovedet. Bubakar fortæller også, at han engang troede, at hun var en mand, fordi hun lidt står op og tisser. Hun står op og tisser. Det er rigtigt nok. Ja, det var så alt fra Ulla TV-udsigten. Vi er tilbage i næste uge med, hvordan Ulla laver sine pølser.